Jeg hedder Steffen Jørgensen, jeg har skrevet den her bog, der hedder Når de døde vågner, udkom på CRK Forlag. En thriller, som foregår i Italien, handler om en ung visestatsadvokat, som skal opklare dels mordet på sin egen far, dels mordet på en familie, som har været involveret i at lave en teknologi, som kan umuliggøre Camorraens kopi eller piratkopiering af den italienske modindustris produkter. Og jeg vil gerne læse lidt fra kapitel 17, som er cirka midt inde i bogen, hvor heldinden Sabrina Davalos mødes med direktøren for den italienske modebranche, Massimiliano Di Luca. Og prøver at eller vil interviewe ham i forbindelse med hans relation til den myrdede familie Forlani, som han havde finansieret i deres bestræbelser på at lave den her antiforfatningsteknologi. Er det kapitel 17, som sagt. Massimiliano Di Luca var mindre, anderledes klædt, ældre og tyndere end Sabrina havde forventet. Han var faktisk en skuffelse i fashionabel forstand. Hun genkendte ham først efter et par sekunder på energien, de lysende blå øjne, det solbrændte ansigt og det lange grå hår, der nåede skuldrene i en hestehale. På flydende engelsk, italiensk, tysk og fransk råbte han ordre til slaverne på gulvet. Modekongen mødte hende på en hvid gangbro under et glasloft mange meter over gulvet i en hal, der engang havde været Norditaliens største bomuldsspinderi. De kolossale væve, man ikke havde kunnet fjerne uden at rive murer ned, var i stedet blevet sandblæst og sprøjtlakeret i make-up-farver og stod som udgravet fortidsuhyre med vilde omrids på hallens savannestore matsorte gulv. Designeren smilede til den slanke gudinde, der havde ledsaget Sabrina fra Di Lucas flagship-store på Via Alessandro Manzoni gennem lange korridorer, tegnestuer og sale, hvor syersker og designere hektisk arbejdede ved borde, der flød med stoffer, skind og brokader. Pigen var mulat, og som alle de andre ekspeditriser og sekretærer, mindst halvanden hoved højere end visestatsadvokaten. Overraskelsen over visestatsadvokatens sælsomme emo-kostyme blev aldrig afspejlet i Di Lucas ansigt. Forudet var gået glasklare tabloer, som Sabrina vidste, hun ville huske i pinefulde detaljer til sin dødsdag. Vagten ved døren havde hun efterladt med åben mund. Hviskende, brandbare konversationer opstod mellem unge og ældre, smukke kvinder, der med doven hjemmevandthed bevægede sig mellem forretningens minimalistiske opstillinger, monter og borde. Det forfærdende øjeblik, hvor hun passerede spejlvæggen, opdagede, at hun havde glemt alt om at klæde sig om til interviewet, havde glemt sit pæne jakkesæt og fine højhælede sko på bunden af skuldertasken. Hun lignede med sin mascara, kol og de stirrende øjne en hætteklædt vaskebjørn med skumle hensigter. Federico Rendo, hendes chef, ville have skrejet og derefter fyret hende på stedet. Hun havde alligevel mobiliseret strålende smil, da hun henvendte sig til en af ekspeditriserne med sin helt usandsynlige historie om en aftale ved den guddommelige designer. Pigen havde hurtigt, som var Sabrina, radioaktiv, leverede hende videre til sin sekretær fra Emporiets indre. Sekretæren førte en hviskende konversation over sit headset, før hun frygtsomt bød velkommen et smil. Den næste hjerteskærende episode opstod, da en vagt insisterede på at føre en håndholdt metaldetektor over hendes krop og lemmer. Detektoren skreg, da den nåede valteren og kolde den. Sabrina holdt legitimationskortet frem i strakt arm, få centimeter fra vagtens næse, og intimiderede ham med sit bedste domtørblik. Di Luca gav hånd, og det sagde deres navne. Han lænede underarmene mod hængebroens rækværk. Endevæggen var erstattet af et sindrigt system af glas, aluminiumprofiler og regnbuefarvede lameller i hele væggens højde, der via en computer og snesevis af små elektriske motorer kunne dreje om deres egne akser. Systemet tillod forskellige grader dagslys at slippe igennem til den monumentale runway, affyringsrampen for Di Lucas kollektioner. Og der var plads i hallen. Der var masser af plads til tilskuere, journalister, fotografer og kendte,
til barer, borer, stakke med goodiebags, kanapéer og champagne. På runwayen hersede en modelinstruktør med en flok mønneslanke modeller i mirakuløse kjoler, sko og hatte på størrelse med solformørkelser. Designeren pegede. Hvad synes de, signorina? De er flotte, sagde Sabrina og mente. Og dette? Han pegede på et gigantisk opvarmet akvarium på hjul, hvor i andre modeller iklædt slørede havfruekjoler graciøst flød omkring. En anden instruktør dirigerede pigerne. Fotografer og assistenter stod på stiger og gangbroer, belyste, fotograferede, kom med opildende tilråb. En spandfuld piranha og en elektrisk ål ville gøre underværker, smilte Sabrina og kunne have bidt sin tunge af. Pep det hele lidt op, altså, mumlede hun. De Luca så forbløffet på hende, så lagde han nakken tilbage og lå af fuld hals, og Sabrina så på en formue i fornemt tandlægearbejde. Hun smilede tilbage. Modeguden var klædt i et par lysebrune slidte fløjlsbukser, en forvasket farveløs poloskjorte, og de brune fødder var så stukket i et par udtrådte sejlersko. Hænderne var slidte, og der var puder og hård hud mellem tommel og pegefingrene. Sejler de, spurgte hun. Han løftede hænderne og så på dem. Så ofte jeg... Han blev afbrudt af en række kvinder i fuldt riveskrud, drømme i pailletter, hvide tænder og strusefjer, da sambatakt dansede ind i hallen. Bag kvinderne fulgte blodrige, atletiske mænd med nøgne overkroppe, der er akkompagneret på fløjter, trumper, trummer og marimbas. Det var umuligt ikke at vugge med i takt. Efterårskollektionen, karnevale, en sensualitetens karavane gennem Milanos gader herfra og til messen i Rho Fiera, rullende filialer af Rio, New Orleans og Venezia, min egen by. En masse pomp og pragt for at kamuflere en fuldkommen mangel på originalitet naturligvis. Han smilede vredt. Den tog min chef designer med sig, da han gik. Pressen har ret. Det er vist ikke den almindelige mening, maestro, at de ikke stadig kan skabe vidunderlige, som skabende er man en orm. Hvis man klæder kvinder, skal man blot se på Diors tegning, og man får lyst til at begå selvmord. Hvis man skriver, kan man læse 10 sider af Elsa Morante eller Hemingway, og man får lyst til at stikke hovedet i den nærmeste gasovn. Det er håbløst. Ikke når det lykkes, sagde hun. Det lykkes aldrig helt, hvis man virkelig mener noget med det. Hun tænkte på, om Massimiliano Di Luca var sammen med nogen. Naturligvis mente de fleste, at Il Maestro var homoseksuel. Men det var aldrig lykkedes Paratis at identificere en elsker. Fysisk nærhed var ham imod. Kolleger, modeller, fotografer, stylister, journalister blev før et møde indskærpet, at kindkys eller forsøg på omfavnelse ville betyde en enkelt billet til galaksens yderste forposter, hvad angik den milanesiske modeverden. Massimiliano Di Luca var en direkte efterkommer af Venetias doger og betragtede andre mennesker som lavere stående historieløse væsener. Men isolationens væsentligste årsag var en bekymring for stemmens renhed. Han betragtede sig selv som et tilfældigt medie for en henkastet guddommelig evne, som Mozart. Det mindste, han kunne gøre, var at lade stemmen tone rent i en katedral, og ikke i et pulterkammer fyldt af elskere, børn, husdyr eller ægtefæller. Hvis du kunne høre alle andre, hører du til sidst dig selv, var en af hans pointer. Måske var det derfor, han sejlede. Di Luca havde haft en vanskelig barndom og ungdom i familieskrædderiet i Rom, forstod man. Men han havde også sagt, at en lykkelig barndom var alt kreativitets modsætning, og han altid havde været familiens lyserøde får. Man har fundet Lucia og Salvatore Forlani, signora. Han så ikke på hende. Han så ind i det mangefarvede dagslys, der faldt gennem lamellerne, gennem den sorte hal. Det nåede hans ansigt samtidig med oplysningen, og Sabrina fik øje på 100 fine rynker og linjer og bittesmå hvide skægstubbe, der dækkede hage og kinder. Hendes ord afbrød elektriciteten til de blå øjne. De døde ikke. Det er de, sagde hun. Hvor? Har de et kontor, hvor vi kan tale sammen, signora? Kvinderne dansede videre. Instrumenterne lød uden rytme, ekkoende, ustemte. Modellerne i akvariet lignede druknende. Di Luca så på hænderne, der lå om det hvide stålgelænder. Er de sulten, spurgte han. Nej, heller ikke jeg, men jeg kender et fredeligt sted, signorina. Per favore, sagde han. Stille som en bøn. Naturligvis, sagde hun.